Velkommen. Morten og Peter, hvem vinder gruppe C? C? Ja. Italien kan jeg befalde, og så Kroatien og Irland. Jeg siger, Irland bliver nummer 4. Og så siger du, Kroatien nummer 3. Så står Spanien nummer 1 og Italien nummer 2. Der giver jeg altså også Peter ret. Hvem tror du vinder gruppe C? Spil med på unibet.dk.